Jeg har oplevet at høre nogen aftale noget sådan bagefter, hvor jeg tænker, ej hvor dejligt. Så får man også nogle kontakter på den måde, og man er det samme sted. Man har lyst til at gå tur med babyen, måske på café eller noget. Så det har jeg helt sikkert hørt nogen få noget af på den måde også. La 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 Jamen, jeg hedder Birgit Larsen, og jeg har babysalmesang her i Jersey Kirke, hvor vi er lige nu. Og det har jeg haft i cirka 4 år, med hold om foråret og om efteråret. Det svinger lidt, hvor mange der er, fordi med sådan nogle små babyer der kan man jo ikke altid planlægge, hvordan natten har været, og hvis der er en sundhedsplejerske tid, man er nødt til at tage, så kan det svinge meget, så jeg siger heller aldrig nej til nogen på holdet, fordi jeg ved, at der bliver plads til alle, plus minus dem, der falder fra i sidste sekund. Den hilser sind nu så smukt fra Edens morgenrød. Jamen, vi siger det fra 2 til 10 måneder cirka. Og som du siger, så tror man jo ikke rigtig sådan, de får noget ud af det, for de ligger jo bare og kigger. Men de elsker at ligge og kigge på deres mor, og de elsker at høre morens stemme. Og den øjenkontakt og det nærvær, der er. Og så bilder man ind, de ligger og suger til sig. Så jeg simpelthen tror, at de kan genkende alle sangene og alle de ting, vi gør, når de så bliver lidt større og kan give udtryk for, at kommer dværgen. Så man kan se det på dem, at den kender vi godt. Selvom de kun har ligget der, måske som 8 uger gamle. Tilgiv os det, som vi ikke fik nået. Tilgiv alt ondt, vi fik gjort eller sagt. Det tror jeg simpelthen, de kan mærke, de har oplevet det før, og de er pludselig med, når de sådan kan begynde at udtrykke sig på en anden måde. Gud skal tak og lov, vise dejlig sorg. Barnet lå med varme kind på puden. Jamen det har jo egentlig været så nemt for mig. Og jeg synes ikke, det er snyde, men jeg har jo simpelthen taget et program, som der var, et koncept, som der var på det kursus, jeg var i. Et par ting har jeg skiftet ud, og jeg kan nogle gange tage en højtidssalme eller sang, som lige passer til advent eller til forår eller noget. Men ellers så følger jeg simpelthen et program, som jeg synes er genialt, og jeg har ikke selv lavet det. Skal ikke tage æren for det. Jeg har afprøvet det og set, hvordan det fungerer. Fordi der netop er tænkt på det hele, så alle sanserne bliver stimuleret igennem sådan et forløb. Muskelfølesans ved at røre ved barnet, og den der balancesans ved at skifte æggene fra side til side, og lyttesansen, høresansen, og ja, alle de der sanser, vi skal have stimuleret. Når vi vugger barnet, det er også balancesansen, vi går ind og stimulerer der. Det har været sådan en positiv overraskelse, fordi at der er ikke en stor beskrivelse af, hvad babysalmesang er, så man har sådan en forudtaget mening, eller at man skal stå og... At faktisk, det er lidt kedeligt. Og man skal synge nogle gamle salmer og sådan noget. Men jeg synes, det er godt bygget op. De får lov til at kigge efter noget, de får styrket deres motorik, og de elsker det. Altså, han er helt vild med det. Så det er sådan en god sådan hyggetime en gang om ugen, hvor vi får lov til at komme ned og synge og høre Birgit fortælle historie. Godmorgen, Carlos. Ja, godmorgen. Godmorgen, Maris. Inde i det store bjerg sover der en lille dværg. Solen står på himlen op og lyser med sin gyldne krop. Fuglene synger pip, pip, pip. Og at man skal have en dyne med, og der er kaffe bagefter og sådan nogle praktiske ting. Så de kan stille spørgsmål til, hvad det er for noget. Nu var der en, der sagde, jamen det var min mand sidste gang. Men det er vel
fuldstændig lige så meget en billet til Herrene? Helt sikkert. Det kan det sagtens, eller det er det jo. Og i nogle kirker kommer der måske flere fædre, end der så gør lige her. Så det er for alle. Så også det er okay, hvis man siger nej til det, og synes, det er en ting, moren skal gøre. Og hvordan, hvis man er en mor, der har fået lyst til at tilmelde sig det her, så ringer man bare til dig, eller hvad gør man? Så ringer man, ja, det gør man, eller skriver